Jeg har lige fundet et par profiler frem fra dagens kamp, og hvem er det her først? Jeg hedder Stephanie. Jeg hedder Emilie. Stephanie, jeg kan se, at du har sådan nogle fine ting i hovedet. Hvad er det for noget? Ja, det er noget ved tegnet. Hvorfor har I det? Victoria synes, vi skulle have det, og sådan, for at vise, at vi er fra Vestegnen. Vi skal også være vores skole. Ja, så. Er det noget, som vi sådan har blevet enige om alle sammen? Jeg er ikke alle, der vil, men vi er et hold, så vi gjorde det alle sammen. Alle gjorde det. Stefan, hvad synes du om præstationen i dag? Jeg synes, vi gjorde det godt. Vi kæmpede til det sidste alle sammen. Og nu sidder du jo sådan her, Emilie. Var hun god i dag? Ja, det synes jeg. Hvad kan hun gøre bedre? Hvad siger Emilie? Kunne Stefan have gjort det bedre? Det ved jeg heller ikke. Det er ikke sådan en flere ture, men det gik jo om også. Så der er ikke noget, der kunne være bedre. Hvad, var der ikke noget specielt, der skete hvem, i dag, som var rigtig godt? Vi vandt. I vandt, ja.